Hey, hvad så fuckers? Jeg sidder her på en bænk. Ikke fordi jeg skal til at lave bænkpres, det kunne jeg ellers godt. Jeg bænkede lige 360 den anden dag. Stille og roligt bundniveau. Men jeg tager ud i naturen, fordi jeg skal vise jer, hvor stærkt jeg kan løbe. Der er mange, der har spurgt, hvor hurtigt jeg kan løbe. Og prøv at høre. Jeg er vant til at løbe for panerne. Jeg er vant til at løbe efter krids. Jeg er vant til bare at løbe, når der sker noget sygt, man ikke vil misse. Så nu skal jeg løbe her. Jeg har målt op, og der er cirka 1 kilometer derovre, der er måske lidt længere. Så nu skal jeg boosten i gang. Jeg kunne også fløjte, men det er bare sejr at boost. Er du klar? 3, 2, 1. Hey Smatso! Nummer! Fuck, man. Fuck, jeg kan godt mærke, der er rygelommer. Fuck. Men prøv at... Okay, nu er jeg måske vist. Jeg kan bolde som en hest. Jeg kan fandme også løbe som en hest. Kan jeg Usain Bolt og Joachim Bolsen kraftedeme pakke sammen. Fuck, hun er lækker, hende at råbe nummer efter, mand. Nå, jeg skal over score. I må lige have det. Fedt, kongen han sidder der.